Jeg hedder Karen Melchior. Jeg er kandidat til Europaparlamentet for det radikale Venstre. Jeg har arbejdet med EU og europæisk samarbejde i mere end 10 år, og har set, hvor vigtigt EU er for at gennemføre dansk politik. Gennem EU kan vi gøre mere, end hvad vi kan gennem nationalstaten alene. EU har særligt gjort noget i forhold til regulering af internettet, og derfor har jeg underskrevet charteret om digitale rettigheder, fordi vores samfund er ved at blive mere digitalt og mindre analogt. Derfor må reguleringen og vores politikere vende sig til det og sørge for, at vores rettigheder de bliver beskyttet, når vi er online, som når vi er offline. Det kan ikke nytte noget, at vores demokratiske politiske rettigheder bliver taget fra os, bare fordi det er muligt at overvåge os digitalt. Vores rettigheder skal beskyttes, når vi er online, ligesom når vi er offline. Der er meget, som Folketinget ikke kan eller ikke vil gøre. Derfor er det vigtigt, hvem det er, vi stemmer ind i Europaparlamentet. Der er meget, dem derinde på Christiansborg ikke gør, men som dem hernede i Europaparlamentet gør. Det handler om beskyttelse af dine private data. Det handler om at sikre, at vi undersøger, hvad det er, at efterretningstjenesterne gør, sådan så vi kan kæmpe mod masseovervågning. Derfor skal du gå ned og stemme den 25. maj til Europaparlamentet, fordi de kan ikke bestemme det hele på Christiansborg, og de har brug for folk, der er med og hjælper dem og kontrollerer dem nede i Bruxelles.